velkommen til. I dag der har jeg cool med mig. Jeg har været Morten Cirkler i den fjæs. Jeg har Morten Cirkler med mig. God gammel lærer i folkeskolen. Super god DJ. Han er virkelig, virkelig vild. Så Morten Musiklærer på den højre side. På den anden side, der har vi... Bøgebæl. Hvad? Bøgebæl. Jeg tror bare, vi kalder ham Fedebær. Hold kæft, det er fedt svin, mand. Jeg følger dig. Nå, men i hvert fald har vi sådan en top tune i dag, fordi vi er sådan en mega rap stemning, sådan mega... Mega på, eller tuned, eller hvad man kalder det. Vi er sådan set klar på at lave noget mega freestyle rap, så lad os bare på en fucking vild intro på. Og så se, hvem vi har med at gøre i dag. Velkommen! Som sagt, velkommen til det her dagens kamp med dine dages værter. Mit navn er Michael Meyer. Mit navn er Freddy Rumstik, og i dag har vi tre deltagere, der konkurrerer mod hinanden. Yes, og jeg synes bare, vi starter med at lægge ud med den første deltager, som er Burger Bill. Det er nemlig rigtigt. Manden går ved navn Burger Bill, er 20 år gammel, og i en alder 20 har han allerede ondt op til flere steder i kroppen. Det kunne skyldes hans vægt på hele 340 kilo, som man må sige at være meget for en 20-årig. Jeg vil sige, det nemt kan se på ham her. Det kunne skyldes hans yndlingsmad, som jo altså er en Whopper-menu. En Whopper-menu, siger han selv, indtages op til flere gange dagligt, og altså er hans favorit mad. Hans speciale er madrapping, og siger, at det er det, der går fra at rappe om duen til pizza, og altså er grunden til, at han stadigvæk er manden i branchen. Ja, yeah, og der er heller ingen tvivl om, at den næste gæst, Bandit Ben, der siger på sit rap-shit, manden er 43,5 år gammel, og det sidste, han vi skulle have med, ellers så gad han desværre ikke deltage i programmet. Taber. Manden vejer 55 kilo. Det er altså en tynd mand, vi har med at gøre. Og han vejer altså nogenlunde det samme, som jeg vejede dengang jeg var 5 år gammel. Og så smutter vi altså over til mandens yndlingsmad, som altså er en franskbrødsmad med Nutella. Jeg synes selv, at han skulle over i noget spaghetti, da det passer bedre til hans små klamme muskler. Ja! Yeah! Mandens specielle er altså kunstrapping, og det er altså fordi, at tidligere i livet havde han en tiskone. Nu har han simpelthen en pik. Hold da op, nu bliver det hits. Den næste vi skal se på er Morten Musiklærer, det har vi ser her med det store afro. 38 år gammel, 2 plus 2 er 4, 4 gange 4 er 38. Kan det nu passe? Ja, det dropper ud af 5. Vi springer til vægten, og det er Morten selv, der ikke vil oplyse den. Han siger selv, der er noget med svarp at gøre, hvad det så må betyde. Hans yndlingsfavoritmad er æbehjerte, hovedretten i Jamaica, der hvor hans forældre kommer fra. Begge to sorte, men han er en eller anden grund blevet knaldhvid. Hans speciale er bongo rap. Han vokser op i en tromme fra han var 4 og måtte leve af gamle madrester og krummer. Morten Musiklærer in the house, aka Peter Plaus. Morten Musiklærer, født i Risager, lavet i Bolbro af en fed tog. Ja, goddag, mit navn er Burger Bill, og jeg blev født på en kajsille. Født på Burger King og opvokset i fortyren. Jeg er 20 år og allerede ondt i nyren. Først gik jeg op i at spille på trommen. Nu handler det mere om at få noget på den dumme. Først som var jeg musiklærer på Risager skole, men så blev jeg smidt ud af inspektør Ole, fordi jeg påkørte en lille dreng med en kjole. Mit navn er Bandit Bent, jeg blev født som en kvinde. Nu har jeg en pik og ikke længere en jomfruhem. Og for i tiden der handlede det mere om min makeup. Nu handler det fandme mere om min sixpack og min som krop. Som vægt, læg op til min slægt. Min far er spottefed, fyldt med valsbæk. Mit dansk ved, har dannet sig sin swimmingpool. Og hvis jeg selv skal sige det, er det rimelig cool. Jeg elsker en roulade med marmelade og chokolade. Det giver mig fred. Hvem skal vinde? Hvem er bedst? Burger Bill, Morten Musiklærer eller Bandit Bent? Skriv i kommentaren, du bestemmer. Altså allesammen, tusind tak fordi I så med på den der video. Det har taget rigtig lang tid at lave. For både mig, min strupper, David og Andreas og mig selv selvfølgelig. Vi har lagt rigtig mange kræfter i det. Og på den måde håber jeg også, at I kan lide, når vi så har brugt lidt længere tid på en video, at I så kan lide det, fordi så bliver det jo meget bedre, når man har brugt længere tid på det. Så ja, det ville være super fedt, hvis I ville give videoen en like. Og så like og del og kommentere, som I plejer. Ha' det super godt, til vi ses i næste video. Hej!